Ja, hej, det er Flaxgon Gaming her med et lille gennem Battlefield 4 med mine venner, men han er ikke lige. Puh. Objective Charlie's been lost. This is the objective. I want you to attack. Thanks, man. Enemy TOC just went down. Objective Delta has been neutralized. Taking objective Delta. Ej, så er jeg tilbage. Så er jeg tilbage, Karle. Godt. Jeg... Der blev lige knippet, hva'? Ja... Det Og det er er... Og det er svært at sejle de her ting med en hånd. Wow, hvad kommer det? Ja, sgu da. Karl, hvor er de henne? De er henne ved C? Ja, Ja. for... C er sådan cirka 300 meter væk. Der er i hvert fald to der. Okay, jeg dræber mig selv nu, jeg gider ikke mere. Jeg skal ikke have det her scope på, ikke den her bane. Okay. Ja... Den der FYJS, den sutter pik, mand. Ja... Nej, fuck den skal jeg ikke bruge. Og for helvede, det er svin. Ja, slut. Ikke. Den der. Hvad er den lyd, der gør? Jeg ved sgu da. Sådan der, så har jeg et scope på, sådan, så jeg kan se, hvad der sker.
Men Kalle, hvis du ser nogen, så spot dem lige, okay? Ja. Fordi så er sandsynligheden for, at jeg kan knæppe dem ret stor. Jeppa. Okay, gå efter B. Hvad fanden? En læske. Bulldog. Hvad fanden var det for et skud? Damn, det var godt skud, det der. Sådan der, så kan han få mig der, det kan han. Kalle lige inde i bygningen, ikke? Der er 2 mennesker. Jeg ved ikke, hvor de er. Jeg tager bare ikke grund. Lige op på øverste etage, vær forsigtig op. Lige så snart du kom derop, så sidder der en til op til højre. Han er vist en sniper. Det kommer en eller anden bagfra. Helvede. Jamen den fucking. Jeg vil lige smidt ud. Så nu er han. 4. pladsen. Ej, hvor er det dejligt, hvordan de alle sammen bare vil se. Hvad fanden? Sådan Karl. Ja. Hvorfor fik jeg ikke assist på det kill der? Det er sådan. Jeg havde allerede skudt ham en gang, og jeg havde spottet ham.
Kom nu frit frem på alle de små luder, mand. Fuck. Ej. Jeg skulle Jeg lige hører bare det der med at spotte en eller anden som sniper, så kommer man til at trykke på A, og så i stedet for at spot, så går du ved siden af, sådan, så du kommer væk fra det der støtteben noget. Ja. Fuck, det er tært. Hvad sådan? Jeg tror, vi kan dykke med en helikopter. Det jeg kunne tage mit andet scope på, uden at skulle dø. Jump! Det ville fandme være dejligt, hvis jeg kunne det. Så... Har du en ubåd? Sagde du en Jeg kan sniper. Okay. Men ja, du ved jo godt, jeg er en bedre sniper end dig. Jeg kan altid være lidt bedre. Jamen, du har jo ikke engang sniper Det der, du er død. Ej, Charlie. Det er jo fordi, jeg skal have mit gode scope på, ikke? Hvad fanden er det? Så sagde... Jeg skal jo have mit ballistic scope på. Min rangefinder på. Sådan 2 ting, du ikke har. Døde du lige, Karl? Ej. Hvor langt. Hvad fanden? Jeg skal gøre det for dig. Kalle! Vel, har du ikke engang snytteben til din sniper? Hvad er det? Når de har bidt dig Hvad? i hovedet. Eller hvad fanden det hedder. Bipod. Ej. Det er jo... Hvor sidder han henne? Det er fandme ikke i orden. Hvor sidder han henne? Vi fucking ind i bygden. Hvilken af dem? Den til venstre. Hvor han arbejder i russisk. Kraften sult. Og sult. Sult. 100%. Fanden. Den er der jo for ikke længere. Nej, men det er fordi de er her. Små svig. Så bare lige finde dem. Nå. Det var så det. Nu er jeg sikker. Nej. Nej. Tommy, hvor er de henne? Spot! Har du ikke spot noget? Jeg ved ikke, hvor der er faggots endnu. De er alle sammen væk.
Ja, der kommer en faggot på en Hvorhen? udvandet. Jeg kan sgu da ikke se det. Nede på stranden hernede. Jamen, så vi... Hernede et eller andet sted er han. Du kan ikke spotte ham. Jeg ved ikke, hvor du er. Okay, jeg har fundet nogle flere sniper. De vil til synligheden gerne dø. Hvor er det så? Hen? Jeg blev knifet af en eller anden. Jeg tror, der var nogen, der havde dræbt ham med. Pas på, Carl. Der er en eller anden med en knife. Hvor fanden? Ej, det kan det ikke med. Det er fandme løgn. Har vi igen efter? Fuck sig. Shit, der blev du totalt overknippet. Ja. Så skal der døs. Hvor er det? Ej, nu har vi igen. Med 2 HP. Det er fandme løgn. Nå, det var alt på Flax to God Game her i dag. Hej.